I Slagelse bor en sammenbragt familie. Den består Charlotte og hendes 2 drenge, og Jekvant og hans 2 børn. Halvdelen af tiden bor hele familien under samme tag. De fleste mennesker ville lave deres hus færdigt og sørge for at skabe rammerne, og så kunne det være, at de ville rejse med deres børn. Det gik det er sjovt. Det er ikke dig, der peger der? Det er Niklas. Ja, det er det er Niklas. Er det ikke godt? Det er rigtigt. Oscar, du er her. Sådan en rigtig bækkerårtjagt. David Hasselhoff. Tænk, I sejlede den der, ikke? Hvor var du egentlig ansvarsløs? Hvad er det for en far? Det skal vi lige have talt om. Ja, det er det. Det er jo klart, det er jo ikke mine børn. Det ved jeg jo godt inderst inde, men tit når nogen de spørger, så plejer jeg at sige, at jeg er 4. Det synes jeg er nemmest, ikke? Så nej, det har vi jo truffet beslutning om, eller i hvert fald har det været rigtigt for os at sige, at man går 100% ind i det. Niklas, når vi tager til taekwondo, så skal du lige dække bord og tænke for... Ja, hvordan kunne du gætte det? Det skal jeg altid. Nej, vi skal ikke altid have mad i år. Jeg synes, det var stressende at gå til taekwondo i den periode, fordi jeg havde også mange andre ting at huske på. Altså, jeg synes, det er hyggeligt, at man har et eller andet, man laver sammen. Og så synes jeg jo, at vi prøvede også faktisk at lokke ham lidt med tilbage, ikke? Men det har han ikke lyst til. Men så til gengæld, så kan han så i gang sætte maden eller færdiggøre den, til vi kommer hjem. Så det fungerer simpelthen så godt på den måde, ikke? Der bliver en hel masse ting, som kræves af ungerne, ikke? Som de skal holde styr på, og skal huske det ene og det andet, og sætte det ene med fra den ene til den anden. Se, jeg kunne godt finde ud af at skrælle det. Ja. Skal vi have pizzabrød? Vi vil først stille kebaben ind kl. 15:15, ikke? Vi går ikke alle sammen til taekwondo. For min bror, han gør ikke. Men det er meget hyggeligt, fordi så står vi næsten alle sammen på forreste række. Altså taget i betragtning af, hvor mange udfordringer jeg alligevel har haft undervejs, ikke? Og så er vi stadigvæk gift, og børnene fungerer godt, og det er faktisk en anelse imponerende, det kan vi da godt være stolte af. Jeg er ikke en skid tryg, hvis du er med i projektet, så bliver det mere farligt, end det er selv. Det er mig, der har hovedet over projektet. Det er mig, der har sørget for det. Han lagde bare gaffeltape på det. Prøv lige gang her. Ved I, hvad I laver? Ja. Oscar, det har han ikke fundet på. Jo, det har jeg. Det har han fundet på. Se, jeg hjælper mig. Ja, se, jeg styrer selv hånden. Der er jo enormt stor forskel på, hvad for en bagage de har med, og hvad de har lært, der er okay. Ja. Jesus. Hvor jeg havde nogle stil det der. Om aftenen, når der er faldet ro over familien, har Jekvant og Charlotte endelig mulighed for at bruge tid på hinanden. Vi skal følge vores hjerte i det. Så er det jo, at man går 100% ind i det. Ja. Og så man tager det fælles ansvar. Og Jamen, vi lige siger, tager forældreansvar for hinandens børn. For hinandens børn